Velkommen til Clemens hjørne om, hvordan unge bedst kan håndtere mentale udfordringer. Skal vi primært lytte og engagere os? Kan avancerede teknologier bidrage? Eller er det måske kost og bevægelse, der skal inddrages? På scenen har vi 3 personer, der hver med deres baggrund vil debattere om fremtiden for unges mentale velfærd. Det er Mia Alfred Andersen, der er socialrådgiver, har arbejdet 10 år i Kriminalforsorgen og nu selvstændig med virksomheden Mental Styrke Nu. Mia har især fokus på unges mentale sundhed. Det er Marie Benedikte Skærven, ejer af virksomheden Future Scouts. Maria har en kandidatgrad i erhvervsøkonomi og datalogi og har været interesseret i teknologi siden hun var lille. Det siges, at hun kodede sin første chatbot som 12-årig. Og det er Sif Holst, forfatter og foredragsholder og selvstændig siden 2008 med firmaet Glædens Vitamin, stabil blodsukker. Hun har tidligere været gymnasielærer gennem 22 år og undervist i idræt, biologi og dans. Til at styre debatten og sikre, at vi alle bliver oplyste og klogere, styres Clemens hjørne selvfølgelig af tv-vært Clemens Kjærsgaard. Vi glæder os til en spændende debat. Tag rigtig godt imod alle deltagerne. Tak for det. Tak for invitationen. Ja, godmorgen mine damer og herrer, og må jeg ikke starte med at sige, at jeg er sikker på, at jeg taler på deltagernes vegne, og også tak til arrangørerne for at sætte det her op. Vi startede jo, som I husker, sidste år. Det var en stor oplevelse, der var jeg med for første gang, og det jeg oplevede i løbet af i går, hvor meget mere man ved, og hvor meget større de her perspektiver er blevet om aftenen, end de er om morgenen, det er jo ganske enestående fantastisk. Om et øjeblik så får I mulighed for at møde de 3 deltagere. I får mulighed for at høre om deres arbejde og deres perspektiver på det spørgsmål, der er blevet stillet, fuldstændig jævnført introduktionen. Og så åbner vi jo altså for jeres spørgsmål, indlæg og kommentarer. Hvis I har været til et af de her arrangementer med mig før, så ved I, hvad jeg siger nu, men jeg siger det alligevel igen. Nemlig, I må ikke holde tilbage. Og det vi jo kan konstatere, det kunne vi konstatere hver gang i går, vi var i gang, at der er lige så meget viden neden for scenen, som der er på scenen. Så alt, hvad I siger, spørg om, og bidrager med, det er simpelthen så velkommen. I må ikke holde tilbage og tænke, at det spørgsmål, I sidder med, er et, som kun I har. I kan være helt sikre på, at hvis I sidder med det, er der nogen bag ved jer, foran jer, der har præcis de samme spørgsmål, præcis den samme overvejelse. Før vi hører om jeres arbejde og ligesom går ned i dybden på det, så kunne jeg godt tænke mig en lidt hurtig runde her, hvor jeg spørger, hvad er jeg på det overordnede. Mia, jeg tænker, vi starter hos dig. Det her spørgsmål, det var jo også et, vi vendte tilbage til igen og igen i går i virkeligheden. I debat efter debat. Prøv at tage os ind i det. Hvad er dit korte svar på, hvorfor vi oplever i de her år, det der jo faktisk ligner en eksplosion i mistrivsel blandt børn og unge? Ja, men det helt korte svar vil jeg nok sige, at vi i vores samfund har glemt, at vi mennesker er både sansende og følende og tænkende væsener. Vi har glemt, at vi er født med både sanser og følelser af en årsag. Og det, som jeg oplever helt kort, der sker lige nu, det er ligesom en trykkoger, hvor der er blevet lagt låg på det sanselige og det følende. At der sker en eller anden eksplosion i den der trykkoger, fordi at mennesker brænder ud. Mm. Du siger, der er blevet lagt låg på. Hvad ligger der i det i grunden? Fordi hvis man husker tilbage, også for 10 og 15 og 20 år siden, så har vi jo virkelig talt enormt meget om at have det godt. Vi har talt mange af de ting, vi også i talesætter og efterlyser i de her år, er jo ting, vi egentlig godt kender. Så jeg har nær sagt, hvem er det, der lægger låg på hvem? Du har lærere og pædagoger, der kun vil børnene det bedste, forældre, der kun vil børnene det bedste. Så hvor kommer jeg nær sagt låget fra? Ja, det er jo meget komplekst, og det er fra mange ting, så uanset hvad jeg siger her i dag, så prøver jeg virkelig at ikke gøre det for unuanceret. Men den, altså man kan sige, den overstimulation, som mange børn og unge oplever i, at der er utrolig mange ting, de skal forholde sig til, som deres hjerner slet ikke er bygget til, det tror jeg er en del af både forskellen fra da vi var unge, og til de unge i dag, vi oplever, som er altså digitalt indfødte på godt og ondt. Ikke? Og så en anden ting vil jeg sige, at nu hedder det jo også, at vi skal bryde tabuer herhen. Jeg synes slet ikke, vi har nok fokus på, at sådan noget som vrede og tristhed er nogle sunde følelser, hvis man lærer at håndtere dem og regulere dem, så de ikke kommer til at overvælde en. Og jeg vil
gå så langt så til at sige, at meget af den angst, vi for eksempel ser i vores samfund, det tror jeg på, at blandt andet er vrede og sorg, der ikke har fundet en udvej. Maria, lidt samme spørgsmål. Du var jo flyselskab, som vi hørte før, og om et øjeblik fortæller vi ind om jeres arbejde, men bare lige dine overordnede refleksioner på det her. Hvad er grunden til, fordi når man ser på statistikken nu, så ligner det jo en epidemi næsten, ikke? Altså hvis kurvene, hvis de fortsætter med at stige, er det et problem, det er det allerede nu. Det er jo også derfor, at politikerne i talesætter det, som det gør. Hvad er dine tanker? Jamen altså, nu er det jo ikke sådan, fordi at jeg ved særlig meget om mental sundhed blandt børn, og det, altså, mit område er mere inden for IT, så jeg vil hellere prøve at se på, hvad er det for nogle, kan der være noget inden for teknologi, der kan hjælpe, men når man så ser på det fra den anden side, så kan jeg jo også godt se, at alt det her AI, der kommer nu, for eksempel, kan være med til at skabe noget frygt, som kan være en af de medvirkende årsager, for der er sikkert, jeg tror, der er mange forskellige årsager til, at unge kan mistrives. Og noget af det kan sagtens være en frygt for klimabelastning og kunstig intelligens, hvor der er mange også frygthistorier omkring det. Men når man ser på det, Maria, i forhold til teknologien her i sig selv, altså der er jo et argument, så vi hørte også fra regeringen, det er jo at sige, om de sociale medier i sig selv, teknologien i sig selv, bærer en ret betydelig del af skylden her. Er du enig i det? Altså, jeg tror ikke, det er teknologiens skyld, må jeg sige, fordi jeg tror, at de unge kunne have det dårligt alligevel, og jeg tror måske ikke altid, at vi voksne forstår, hvad de unge bruger teknologien til. Altså nu for eksempel, min søn, han har nogle lidt specielle interesser, og nogle af hans bedste venner har han fundet på nettet. Så teknologien kan også være en enabler til at indgå i nogle fællesskaber, som ellers ville være vanskelige at få. Sif, lidt samme spørgsmål her på det overordnede. Hvad er grunden til, at vi ser det her? Fordi det er jo et massivt problem, når man ser på statistikken. Det gælder forældre åbenlyst, men også pædagoger, lærere, politikere og alle mulige andre står over for en udfordring i en helt anden dimension, end den havde for 2 år siden. Ja, og hvad der er årsagen, det ville jo være rigtig dejligt, hvis jeg bare lige kunne sige, årsagen er for eksempel sukker. Fordi at sukker har en stor betydning i forhold til, hvordan vores blodsukker reguleres, og hvordan vores blodsukker reguleres har betydning for, hvordan vi kan tænke mentalt. Fordi hvis vores blodsukker falder meget hurtigt, jamen så bliver vores frontallapper slået fra. Og det betyder, at så kan vi ikke tænke fornuftigt. Og der er jeg ikke ekspert inden for børneområdet, hvad betydning det får. Og jeg ved faktisk ikke, om der er nogen, der har undersøgt det, men man ved på voksne med personer, der når blodsukkeret falder, jamen så bliver frontallapperne slået fra, og vi kører på vores reptilhjerne. Så, og jeg har i hvert fald været i den heldige situation, og har set sådan nogle børnefødselsdage. Når man laver dem uden sukker, så kommer forældrene til sidst og henter deres børn, og så kigger de på de voksne. Det var så i det her tilfælde meget min mand. Så sagde de, hvordan har I formået at have sådan nogle rolige børn, når vi kommer her? For de var jo vant til, når de kom efter en børnefødselsdag, jamen så var der flere børn i gardinerne, end der var på gulvet, der sad og legede stille og roligt. Og vi holdt bare børnefødselsdag uden sukker. Mm. Du er ikke mange år, du er gymnasielærer. Hvad oplevede du der i forhold til de unge, i forhold til de dagsordner, der dominerer og fylder noget, fra du startede til du sluttede? Hvor mange år, mange ungdomsgenerationer. Hvordan forandrede det sig? Jamen altså, det vigtigste i den sammenhæng har faktisk været, at jeg nærmest år for år har sagt til mine kollegaer, hold da op, hvor er de mere bevidste i år, end de var tidligere. Mm. Hvordan præcis? Jamen, jeg oplevede, at de tog stilling til nogle ting, de kunne nogle ting, som jeg aldrig ville kunne, og som jeg ikke kunne, da jeg var i den alder. Altså, og jeg tror jo, at børn og unge i dag er meget mere bevidste. Altså, jeg tror på, at de har en dybere bevidsthed, end vi andre har. Og det er jo en ren trosag, men det er det, jeg oplever. Og alle dem, som vi putter diagnoser på, de er bare et langt skridt foran, end dem, som vi ellers kunne gå ind og kalde normale. Mia, du har jo arbejdet, hvis vi lige skal gå lidt ind i din baggrund også, du har jo arbejdet i kriminalforsorgen med misbrugsbehandlinger, altså du kender ligesom, kan man sige, spektret fra dem, som, fordi det er jo også det, der er en af udfordringerne her, det er jo også det, der kan man sige, er grund til at lave et arrangement som folkemødet her, er jo også prøve at diskutere tingene lidt i sammenhæng. Så vi springer jo også frem og tilbage mellem nogle målgrupper osv., men ikke desto mindre, der har du stået med nogle mennesker, som på en eller anden måde er røget ud over kanten i samfundet og står med nogle andre udfordringer foran sig. Hvad har det lært dig, også når du ser tilbage på det mistrivselsproblem, vi har nu? Altså, hvilke erfaringer kan man tage fra nogle af de grupper, som du har haft med at gøre, og så har jeg sagt spejle tilbage på nogen, der i gåseøjne
bare har det dårligt? Ja, man kan tage sindssygt meget. Altså dybest set, så har jeg jo sådan en tilgang, at vi mennesker, vi ligner hinanden mere, end vi er forskellige. Så har vi forskellige adfærd, som er jo nogle symptomer på, hvad vi tænker og føler og mærker. Og i de mange år, jeg arbejdede i kriminalforsorgen og med misbrugsbehandling, som jeg stadig gør, hvor jeg blandt andet underviste i vredeshåndtering, der stod jeg jo og fik virkelig syn for sagen i forhold til at møde nogle mennesker, hvor vreden har altså haft et årsag, og det er kommet ud utroligt destruktivt. Men jeg ser faktisk, uanset om vi ser børn og unge med angstsymptomer eller vredesproblematikker, eller de er fastlåste i kedattighed, så på adfærden, der er alt, hvad vi mennesker gør, og alt, hvad de gør, det er selvbeskyttelse. Altså, vi er født som de her hypersociale flokpattedyr, der søger tryghed, og vi har brug for en flok og være en del af noget større end os selv. Men når ikke vi oplever den tryghed i os selv, eller de helheder, vi færdes i, så får vi nogle selvbeskyttelsesresponser eller nogle reaktioner, som kan se utroligt destruktive og usunde ud, og som man så kan prøve at flygte fra ved at putte sukker i hovedet, som jeg selv har brugt rigtig meget, det ved du også, ikke? Jeg kan rydde en plade Marabou, hvis jeg er meget ked af det eller stresset, og det kan jeg stadig i en alder af 47 år, ikke? Eller at man dulmer sig med stoffer, eller skærmer sig bag en computerskærm, ikke? Og jeg vil give Maria fuldstændig ret, det er jo ikke teknologiens skyld, men man kan sige, at vi er nødt til at finde både det her etiske kompas, som du leder meget efter, men også det der med at finde ud af, hvornår er det, at børnene og de unge bruger skærmene til noget sundt og godt og bæredygtigt og fremtidsorienteret, og hvornår er det, de bruger den helt bogstaveligt talt til at skærme sig fra en verden, de ikke kan rumme og være i. Men der er en af udfordringerne her, Mia, det er jo også det der med at sige, når man altså i hvilken udstrækning tror du, at man kommer til at løse det her, uden at gøre noget ved de krav og de strukturer, vi stiller til børn og unge, men i øvrigt også til voksne. Der er masser af voksne, der går ned med stress. Ikke? Så spørgsmålet er i virkeligheden, når vi taler så meget om børn og unge, om det i virkeligheden er, fordi det er tydeligere der, og det er nogle bredere ting, vi taler om. Tror du, at vi kommer til at løse det her, uden at indrette systemerne anderledes? Fordi hvis jeg skal være helt ærlig, når jeg taler med politikere på kommunalplan, regionalplan, landspolitisk plan i øjeblikket, de italesætter gerne problemerne, de siger gerne, det er vigtigt. Når vi kommer til spørgsmålet om, hvad der skal gøres, så er der, undskyld mig, ingen svar. Som i ingen reelle svar. Det bliver hele tiden sparket tilbage i at sige, at vi vil i virkeligheden gerne vide mere, og så kommer ellers en indkøbsliste af gode idéer. Men hvor meget af det jo er noget, man lægger over til individet. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg tænker, at vi er nødt til at regulere. Og jeg tænker også, at altså min generation, det var jo 98, der kom jeg lige hjem fra sportshøjskole i Aalborg og landede i København. Jeg er virkelig glad for, at der ikke var digitale eller sociale medier dengang. Og jeg tror på, at min generation, vores generation, har ikke haft strategierne og indsigten og bevidstheden omkring, hvad vi skulle gøre for at hjælpe vores børn til at balancere i det her univers. Og så er der sket så meget på så kort tid, så nu er vi mange af os bare hægtet totalt af, så nu kan vi ikke engang være de her bevidste voksne, der kan hjælpe vores børn, fordi vi skulle selv råde lidt af vognen, ikke? Så jeg har det lidt sådan, jeg mener, vi er nødt til at regulere, og jeg mener, at vi er i mindst lige så høj grad, som du også siger, nødt til at starte med os selv. Så når vi går ind, og jeg snakker lidt med min 19-årige søn om det forleden dag, når vi går ind og regulerer på skoleområdet for eksempel, jamen skulle man så ikke også gå ind og regulere på arbejdspladserne? Maria, lad os prøve at høre her. Nu er du jo fortalt lidt før, måske også du fortæller, hvad svaret er lidt om til din virksomhed, også Future Scouts. Det spørgsmål er jo også, hvis teknologien ikke kun er en del af problemet, men også en del af løsningen, hvordan det så ser ud. Hvad er det, I arbejder med? Jamen, jeg tager ud og underviser i, hvad man kan bruge nogle af de her nye generative AI-værktøjer til, og at man skal bruge det på en etisk forsvarlig måde, fordi man kan faktisk bruge det til rigtig meget. Hvis man for eksempel har nogle gode budskaber, man vil ud med, jamen er man ikke særlig god til at skrive, jamen så kan man pludselig få noget hjælp til det. Jeg hørte en kvinde sige den anden dag, ham der, det var da mærkeligt, der kom et indopslag, han havde aldrig skrevet noget før. Men så er det måske, at pludselig er det blevet en enabler, sagde jeg også til hende, er det så en god ting? Altså, det kan man selvfølgelig overveje, hvis det føles som om det er en robot, der har skrevet det, så er det ikke særlig godt, men der kan være nogle ting, der bliver muligt at skabe og gøre, fordi man kan få noget hjælp. Så det... Ja, nu spurgte jeg dig før, Maria, om du synes, at det er om du ser teknologien som et problem her.
Altså man kan jo have to udlægninger af det her. Den ene udlægning er at sige, når man også i forhold til de unge og de børn og unge, altså grunden til, at det her bliver italesat, som det gør, det er jo, at den generation af børn og unge nu, der bonger ud på de her statistikker, er dem, der er vokset op med skærmen, ikke? Det er jo åbenlyst det, og det er derfor, man har det i diskussion, også i forhold til skolen osv. Hvilken forskel tænker du, det kan gøre, at man giver unge en anden viden om, hvordan de også selv tager, kan man sige, magten over de her værktøjer? Altså jeg tror, det har en kæmpe betydning, hvis vi lærer de unge at have bevidsthed om algoritmer for eksempel. Altså at alt, hvad man kigger på, det bliver bedømt og brugt imod dem, kan man sige. Ser man lidt for længe på et billede, så får man serveret mere af den slags. Og så skal man jo være klar over, at for eksempel når man sidder og chatter med en eller anden bot i Snapchat, eller hvor det kan være, at det er jo ikke et ligeværdigt forhold. Så altså, man kan selv risikere at være mere investeret i det, end den bot vil jo aldrig være investeret i en selv. Så det er jo ret... Altså, det er jo virkelig vigtigt at være klar over, og det er jo noget, vi skal sørge for, at vi alle sammen ved i virkeligheden. Og det er jo nogle lidt nyopståede problemer, kan man sige, fordi de her robotter først nu er begyndt at virke menneskelige, og så tror vi jo lidt, altså, så knytter vi os jo til dem. Det er menneskeligt. Jo, men sandheden er jo den, nu siger du det med algoritmerne, sandheden er jo, den er meget den teknologi og meget den dataindsamling, og for at sige det som det er, manipulation, der foregår gennem de her chatbots, er jo virkelig noget, vi har været udsat for i 25 år. Det har bare været meget mere primitivt. Jo, og man skal jo ikke være blind for, at det er kæmpe store tech-firmaer, der har kommercielle interesser, der står bagved. Så det er jo helt klart noget, man skal være klar over også. Samtidig synes jeg så også, der er de her muligheder for at skabe noget og tage magten over det selv. Altså hvis man kan bruge de sociale medier til at skabe og vise sig selv frem og komme ud med sin mening nu, ligesom Seje Johan, vi så her før, hvis han kan komme ud og inspirere nogle unge til at fortælle om mental trivsel og sådan noget, så er det jo super fedt, og så gør det da ikke så meget, at han har fået ChatGPT til at hjælpe med at skrive noget tekst, for eksempel, hvis det er det, der kan gøre, at det er nemmere at komme ud med det. Nu tager det lidt smule. Ja, men hvis jeg skal udfordre dig en lille bit smule, jeg er helt med på argumentet om at sige, at AI kommer, hvad enten vi ved det eller ej. Man kunne også sige, altså det er også et valg, vi træffer, ikke? Altså i det øjeblik, en ting er, at det kan være smart at bruge det, eller man føler, at man kan komme hurtigere igennem noget ved at bruge AI til det, men modtageren kan blive i tvivl om, hvad det er, modtageren får. Kunne det ikke være en grund til den fremmedgørelse, vi oplever i de her år, at meget af den kommunikation, vi er udsat for, har en karakter, hvor vi ikke ved, hvem vi kommunikerer med, og at vi, som du siger, det bliver et ulige forhold? Det er i hvert fald også en af de ting, som der skal reguleres omkring, og det er heldigvis noget, EU er på vej med også. Det kommer så først ud til næste år, det tager meget lang tid, men vi kan allerede nu lade os inspirere af det her med at være transparente, så i hvert fald, at vi mennesker og virksomheder er transparente omkring, har du at gøre med en chatbot, eller vil du hellere tale med et menneske, og er den her tekst eller det her billede genereret af en chatbot, det skal vi altså kommunikere. Det tror jeg er ret vigtigt. Og så tror jeg, at vi kommer til at kræve autenticitet. Altså endnu mere at være lidt kredsende omkring, hvad vi overgår at læse, fordi vi kan jo ikke, altså, vi kommer til at flyde over med tekster, der er bullshit. Nu kan vi nævne det, Maria, instruktionen er der før, du har været interesseret i det her rigtig længe. Prøv at tage os lidt ind i, hvordan ligger det i forhold til drenge og piger, og hvordan de ser på det her, hvad de bruger det til, og hvordan det påvirker dem. Når du er ude og lave de her oplæg, oplever du en forskel i de spørgsmål, som drenge og piger stiller, og i de bekymringer, de har? Altså desværre har jeg ikke holdt så mange oplæg for børn, men det vil jeg faktisk rigtig gerne, så det må jeg jo til at i gang med. Men mænd og kvinder? Ja, altså det er faktisk, nu holdt jeg faktisk et oplæg kun for kvinder i går, og de havde hands-on, altså de ville rigtig gerne, de var meget, meget nysgerrige i forhold til, hvad de kunne bruge det til. Men det oplever jeg sådan set også for mænd. Noget af det sjove, som jeg oplever, det er, at rigtig mange er lidt bekymrede for det, og tænker, hvad er det her for noget? Og så i det øjeblik, de prøver at bruge det, så kan de sagtens se, wow, okay, nu kan jeg endelig skrive den bog, som jeg altid har drømt om. Og det er jo ikke fordi ChatGPT skal skrive bogen for dem, men de kan se noget potentiale til, at der er noget her, der kunne hjælpe dem til at opfylde de drømme, de har i virkeligheden. Sif, i forhold til det her, du nævnte også før, du er også selvstændig, man kan se det på din t-shirt også. Prøv at tage os lidt længere ind i det. Hvornår kommer din opmærksomhed omkring blodsukker, og hvad det her betyder? Hvornår kommer den for dig? Hvornår melder den til? Jamen, jeg opdager, at det er mit blodsukker, der er noget galt med, og ikke mig, der er en heks. En gang jeg går på biblioteket, og der falder en bog ned fra hylden, hvor der står klare øjne, mere liv. Og så slår jeg tilfældigt op i den. Var det en bog, der faldt ned fra hylden? Nej, jeg plejer at fortælle den sådan her. Jeg går denne her vej forbi bøgerne,
og noget får mig til at vende mig om. Og så ligger der en bog på gulvet, og den lå der ikke, da jeg var den anden vej. Eller da jeg går forbi, ikke? Så jeg har det jo sådan lidt, der har siddet Nisse og skubbet den ud og sagt, hvad du er, Sif, nu er det altså på tide, du finder ud af, hvad stabil blodsukker er. Så et af jeg har stået og undervist i det i rigtig mange år i gymnasieskolen, men det der med at være sin egen læge, eller hvad man nu skal behandle, det kan man ikke. Og det, der går op for mig, det er, at det er mit blodsukker, der gør, at jeg har svært ved at koncentrere mig, at jeg har svært ved at holde fokus, at jeg er grådlabil uden grund, tror jeg, det er. Men det er jo hver gang mit blodsukker er på vej ned, hver gang jeg har dulmet mig med sukker. Hvilket jeg har gjort hele mit liv, indtil jeg var 35. Og der begynder jeg så at blive opmærksom på, okay, der er noget, der hedder følelser, og dem skal man kunne vide noget om. Og derfor er det jo så fedt et stykke arbejde, Mia laver, med at få lært at kende vores styrker, og den vej blive opmærksom på så vores følelser. Så hvad er det, når du er ude og fortælle om det her, og fortælle om betydningen af det, hvad er det så for nogle konkrete råd, du giver folk? Jamen, jeg giver folk det råd, at de skal vide, at sindet kan ikke kende forskel på fantasi og virkelighed. Og der vil jeg gerne fortælle et lille forsøg, der er lavet af en doktor, der hedder Alia Grom. Hun bliver opmærksom på det, der hedder placeboeffekten. Så hun tager hun tager en gruppe af mennesker, og så spørger hun, om de vil være venlige at komme en gang fasende, og det gør de, og de får en milkshake, og den er, de behøver ikke at føle skam, og der er ikke for meget fedt i, og sådan noget forskelligt noget, og så måler hun med deres sulthormon, og det falder 30 enheder. Så kommer de igen en uge efter med de samme betingelser, sådan som de samme betingelser nu kan være, fordi der jo hele tiden er forandring. Men de kommer jo i hvert fald fasende, og de får en shake, og hun fortæller dem, at det er en nydelsesfuld shake. Det er den bedste shake, der overhovedet findes. Der er alle de stoffer i, der skal være. Og så måler hun med deres sulthormon, og det er så faldet 70 enheder. Og jeg har jo gættet, hvad det var med den shake. Det var den samme begge gange. Så vores krop, den reagerer på de tanker, vi har. Og det er mit vigtigste budskab i den her sammenhæng. Folk tror tit, det er kost og bevægelse. Og det er jo noget afledt af det, men det er vores tanker, som har betydning for, hvordan vores krop reagerer. Mia her, før vi åbner for spørgsmål og kommentarer fra publikum. Oplever du, når du har i dit arbejde i dag, hvad kommer folk oftest, du har behov for? Hvilke spørgsmål får du ofte stillet? Det er oftest forældre, der kommer med deres børn, hvor jeg skal hjælpe dem med at slippe af med angst. Så et konkret spørgsmål, det er jo nok, hvad kan vi gøre som forældre for, at vores barn kan håndtere svær angst? Svær angst. Og hvad er det, de her forældre oplever? Hvad er det, de reagerer på? Altså, hvornår er det, de kommer til dig? De kommer, når barnet føler sig så usikker på sig selv, så at de skærmer sig, gemmer sig. Ja, de får det, jeg kalder skjuleadfærd. Og så kan man sige tanker. Ja, hvis man har en masse selvkritiske tanker, og et utroligt lavt selvværd, som jeg mener er roden til alt ondt, det er lavt selvværd, så får man meget nemt sådan en skjuleadfærd, hvor man har mest lyst til at gemme sig væk, og ikke føler sig værdig til at være i rummet. Alright, spørgsmål, indlæg, kommentar fra jer. Hvis du kommer herop til mig, tror jeg, vi bliver stående her af hensyn til højsenderen. Det gør det. Ja, vi stiller dig her, tak. Og det bedste i forhold til publikum. Og vi klapper lige af alle, der stiller spørgsmål. Jamen, tak for jeres oplæg og kommentarer de her ting. Det jeg godt kan være nysgerrig på, fordi i går der var jeg her også og høre om de unge, og der blev talt om det her med, at mistrivsel, at det faktisk er noget, der er kommet før de sociale medier. Er det ikke lidt for letkøbt at sige, at det altid er de sociale mediers skyld, at vi mistrives i Danmark blandt de unge mennesker? Jo, det er jeg lidt nysgerrig på. Mia, hvad tænker du der? Det er alt for let at sige. Og jeg møder rigtig mange unge mennesker, der simpelthen ikke føler sig set, hørt og forstået af de voksne, og at de møder voksne, som tror, at de ved, hvad der er bedst for de unge, og slet ikke gør sig den ulejlighed at sætte sig ind i, som Maria også siger, hvad bruger de egentlig teknologien til? Og jeg kan komme med et eksempel, altså mange af dem, af de unge, der kommer, som bruger meget tid på sociale medier, vil faktisk rigtig gerne have hjælp til at få nogle bedre vaner. Men jeg møder også rigtig mange unge mennesker, der siger,
Hvis ikke jeg havde min telefon, så jeg kunne ringe til min mor eller min far, når det virkelig brænder på, og jeg er ved at vælte omkuld af angst, eller hvis ikke jeg havde mit sociale netværk, hvis ikke jeg havde lært alt det, jeg har lært igennem at spille Minecraft, eller hvad det nu end kan være, så ved jeg slet ikke, hvad der var blevet af mig. Og jeg sammenligner lidt med, på et tidspunkt, der kørte jeg sådan en gammel bil, hvor der var en uopdateret GPS. Og når jeg kørte min søn til ishockey der, så satte jeg altid den der GPS til. Og Anton, han sad ved siden af mig, og sagde han, okay, hvorfor kører du med en GPS, når du ved, hvor du skal hen? Og hvorfor kører du med en GPS, der ikke er opdateret? Og det synes jeg faktisk godt, man kan overføre lidt til vores generation. Vi har ikke rigtig fået opdateret vores GPS i forhold til, hvad kan teknologien på godt og ondt? Og når vi ikke ved det, jamen hvordan pokker skal vi så hjælpe vores børn og unge? Men Mia, er der ikke en Jamen det var kun fordi, at nu har jeg været i gymnasieskolen i rigtig mange år. Og det var før alt det her teknologi. Og jeg måtte kæmpe for at få lov at lave introforløb, hvor at der ikke var tilladt, at man drak. Og for mig er det, at man har brug for at drikke, når man er sammen med nogle nye mennesker, man skal være sammen med de næste 3 år, er for mig et udtryk for, at der er en utryghed, der er noget mistrivsel. Hvorfor skulle man ellers have lyst til at drikke, når man skal være sammen med 28 nye mennesker, som man skal have det sjovt med de næste 3 år? Alright, spørgsmål inden en kommentar. Ja, hvis du kommer herop. Og vi klapper det igen. Er det et spørgsmål? Jeg hedder Susanne og arbejder også med børn og unge. Og et ord, der sådan ligger mig meget på sinde, det er nærvær. Det her med, at vi, når vi gemmer os bag skærmene, med både voksne og børn, så har vi ikke øjenkontakt. Vi siger lige 2 minutter, jeg er lige i gang med noget. Og, sådan, og nu har vi haft den her pressede ungdom, dokumentar på tv her for nylig, hvor de også gik tilbage til en tidligere kommentar, der var lavet ude i børnehaverne, hvor der sidder en lille pige og prøver på at fortælle en historie til en pædagog. Og jeg tror, hun bliver afbrudt 5-6 gange, hvor hun starter forfra på at fortælle den her historie til den her pædagog. Og jeg tænker bare, at vi har gang i så mange ting, at vi glemmer nærværet. Og det tror jeg har været galt i mange år, og også i takt med, at ressourcerne er blevet færre for pædagogerne og for lærerne og for hvem der ellers arbejder med børn og unge, men helt klart jo også forældrene. Fordi vi er jo også underlagt et kæmpe pres derfra, hvor vi kommer, så vi er også utrolig ikke nærværende, tror jeg, når vi kommer hjem, fordi så drukner vi ned i vores telefoner og glemmer egentlig lige at have øjenkontakt med vores børn og spørge, hvordan har din dag så været? Vi spiser ikke sammen, fordi der er sport, og der er alt muligt halløj, vi skal rende til. Mor skal lige træne op til en halvmaraton og bla bla bla. Der er rigtig meget, hvor jeg tænker. Og i går, da jeg gik rundt her, så talte jeg også med nogle forskellige mennesker, og nogle gange så tager jeg mig selv i at sige ting rigtig hurtigt, fordi at jeg er bange for, at modtageren hurtigt er videre til det næste. Så jeg skynder mig med at få fortalt det, jeg gerne vil, fordi jeg er så bange for, at modtageren lige pludselig har øjnene et andet sted. Så nærvær. Og du sagde selv, før du arbejder med børn og unge, hvilken kontekst? Jamen, jeg er privat aktør, faktisk lokal her i Herning, en virksomhed, der hedder Team Trivsel. Og møder nogenlunde de samme borgere, som Mia gør, unge. Egentlig jo helt normalt, dine og mine, vores børn og unge, der går på helt almindelige institutioner, som går ned med overbelastningsreaktioner. Ja. Og hvad er det, hvor længe har du lavet det arbejde? Som selvstændig har jeg gjort det i 7 år, men jeg har arbejdet også i Herning Kommune siden 2001, så mange år. Og i forhold til, når vi så ser de her mønstre, og vi ser på, hvordan det udvikler sig, Susanne, hvad ser du, hvordan har det forandret sig så, lad os sige, fra for 5 år siden, 10 år siden til nu? Jamen, de problemer, folk har? Jeg synes, det er vanvittigt komplekst. Altså, der er jo ikke et entydigt svar. Det er jo også det, vi hører hele tiden. Der er jo ikke et entydigt svar. Men det er nærvær, det er sociale medier, det er mangel på ressourcer, det er mangel på rigtig mange ting. Det er også mediebilledet. Nu er du jo selv en del af det, og jeg synes jo, vi bliver smækfodret med frygt. Og vi har jo 3 år, hvor vi i hvert fald kan snakke corona, klimakrise, inflation, økonomi, bla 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 bla, alle de her ting, hvor jeg sådan tænker, vi bliver fodret med frygt fra morgen til aften, og det er jo ikke bare i lille Danmark. Det er jo kraftedeme på hele, det er jo verden. Ja, men det er jo, man kan jo sige, det er jo ikke, hvis man ser på klimaudfordringen, de unge ved jo godt, hvad det er for nogle kolossale udfordringer, som de kommer til at arve. Så man kunne sige, det er ikke så meget medierne måske, som det er den verden, vi reelt er ved at give videre til.
Nej, altså det er da klart, at der er jo også noget sandhed i det, men da jeg var på mine børns alder, der vidste jeg ikke skid om noget som helst. Jeg gik fuldstændig ubekymret rundt og var bare barn og ung og... Jo, men det er en vigtig diskussion, fordi man kan sige, når verden ser ud, som den ser ud, det er sørme også nogle andre udfordringer, en anden karakter, vi står overfor nu, end vi gjorde for 30 år siden. Er der så ikke en udfordring i at sige, når man det er egentlig ikke mediernes, altså mange af de unge, der viser alle statistikker, jo er jo ikke på de traditionelle medier. Der, hvor de oplever det herfra, det er også deres kammerater. Så måske er der også en, kan du sige, noget med den generationskløft der, at de oplever en voksen generation, der ikke tager verden alvorligt nok. Det kunne også være. Ja, det tror jeg, at de gør, og det gør de da måske også med rette. Altså, men jeg ville faktisk ønske, at de ikke behøvede at bekymre sig om det så tidligt, som de gør. Ja. Det er nok det, jeg synes. Men det er jo svært, ikke? Jo, det kan vi jo ikke. Og det er jo også det her, apropos med medier, eller hvad hedder det, med skærme og sociale medier og alle de her ting, og algoritmer, at vi bliver jo forfulgt af de ting, som vi søger på. Så det påvirker os jo også ekstremt meget. Ja. Lad os tage næste, der er et spørgsmål her. Værsgo, vi klapper den igen. Kom her. Ja, værsgo. Jamen noget af det, jeg synes kan være problematisk, det er netop den her perfekthedskultur, og når jeg har snakket med familier og kommuner for den sags skyld, så er det meget de ressourcestærke familier også nu, fordi vi netop har forældre, der skal ud og løbe et maraton, og de skal træne op til det, og så taber vi det der nærvær, som der blev talt om lige før. Og så tror jeg, at vi skal være endnu bedre til at snakke om følelser og være nysgerrige på hinanden. Jeg har altid sagt, at det er fedt at have teenagebørn, for de udfordrer mig konstant. Og der er ingen tvivl om, at de unge, generation for generation, så bliver vi mere og mere bevidste. Så vi skal være nysgerrige på de der unge mennesker, og hvad det er, de siger til os. Og så integrerer jeg selv det her med at have nogle sårbare på arbejdspladser og hjælper virksomheder med det. Og i virkeligheden skal vi også lytte rigtig meget til dem, fordi de behov, de har, det er i bund og grund nogen, vi alle sammen har. Men hvis jeg skal udfordre et øjeblik, så oplever jeg også, når jeg er ude på højskoler og gymnasier, en unge generation, der gerne vil diskutere, de vil gerne tages med på rådet, de vil gerne indgå i diskussionen, men det er ikke dem, der har magten. Det er ikke dem, der har ansvaret. Det er der trods alt nogle år til, at de har. Når vi taler helt så meget, som vi gør om lytning og dialog, ligger der ikke også risikoen for, at der er en ansvarsflugt i det fra en forældregeneration og en voksengeneration, der siger, nu må vi også lytte til de unge selv, og det er sørme komplekst, og vi skal ikke bare sådan og sådan. Hvor det der måske i virkeligheden også ville være det voksne indimellem, ville være at gå ind og sige, nej, nu træffer vi nogle beslutninger, fordi vi kan simpelthen se, at der er nogle problemer her, der har en så massiv karakter, at der må handles, og så må vi handle på den viden, vi har. Jo, absolut. Altså, det jeg netop mener, det er jo netop, vi er jo masser af generationer, der har nogle forskellige oplevelser og erfaringer i bagagen. Så vi skal jo snakke sammen og lytte til hinanden og være nysgerrige på hinanden. Så selvfølgelig jo, det er jo ikke fordi, jeg siger, at der ikke skal være konsekvenser og voksen støtte og opbakning. Jeg tror bare, at der, de diagnoser, de får, det er jo reaktioner på noget, de oplever. Og en bevidsthed, de måske har, som vores samfund ikke er klar til endnu. Sif, må jeg høre, tror du, med din baggrund i så mange år i gymnasiet, tror du, at vi står over for en generationskonflikt nu, en generationskløft, eller midt i den? Vi står lige midt i den. Altså, og udviklingen har jo gået sådan her, og nu går den sådan. Så tingene kommer bare til at gå hurtigere og hurtigere hele tiden. Og den største udfordring, tror jeg, det er for alle os, som ikke er børn og teenager, det er at være villige til at lave det indre stykke arbejde, som skal til, så vores bevidsthed kommer derhen, så vi om ikke andet bare en lille smule kan matche det bevidsthedsniveau, som jeg oplever, at børn bliver født med i dag. Og når du siger det, og du sagde det også før, at du har oplevet, at du generation for generation bliver mere og mere bevidste. Man kunne også vente om at sige, at det er faktisk voksengenerationerne, der svigter mere og mere. Det er fordi, at de bliver mere og mere opmærksomme på de huller og de mangler, der er. Der tror jeg, du har ret. Og det er vel lidt, at vi har ikke de redskaber, det ligger ikke i vores kultur. Altså, jeg var harrad for at sætte mig ned og meditere. Første gang jeg blev introduceret til meditation, jeg var sikker på, at jeg ville ende på den lukkede afdeling. Så det var kun fordi, jeg var så heldig at have en mand, der sad fuldstændig stille i et busstopsted i en halv time.
da han var færdig, eller han gad ikke at høre mere på mig. Så det der med, at vi tør gøre noget nyt som voksne, det ligger hos os. Vi kan ikke lægge ansvaret over på børn og unge. Alright, lad os høre her. Den her. Ja, hej. Jeg hedder Jesper. Jeg mener, noget af det, der skal til, det er, at ligesom man har et fysisk træningscenter, så skal vi også til at have et mentalt fitnesscenter. Fordi at der er bare nogle potentialer i det her. Vi taler rigtig meget om mistrivsel, og der er åbenhed om det og så videre, men jeg mener, vi skal også have gjort det populært at arbejde med selvindsigt, relationer, være følelser og tanker, så man ikke bliver fanget i det. Og så vi skal vende diskursen omkring det her. Men er der en risiko, hvis vi skal spille djævelens advokat et øjeblik? Noget af det, vi jo også taler om, når vi taler om perfekthedskultur og 12-talspiger, det er også en prøvekultur, det er en evalueringskultur. Er der en risiko for, at vi kommer til at tale så meget og spejle så meget, og hele tiden tale med unge om, hvordan de har det, at de i virkeligheden også går ind og føler, at de skal være ansvarliggøres for det? Altså, at det, de i virkeligheden mangler i lidt jævnfør den tidligere kommentar, er nærvær. Det er at kunne være til stede ting, de står og laver nu. Og måske i virkeligheden også en kontekst, hvor de ikke selv er ansvarlige for, hvordan de har det. Der er selvfølgelig noget... Det er lidt det omvendte af det, du siger, ikke? Ja, det er med på, men det er jo begge dele. Der er jo nogle rammer, der gør, at man bliver sænket ned i det mudrede vand. Og så har man en reaktion, i virkeligheden en sund reaktion på en usund påvirkning. Men hvordan kommer man ud af den? Og hvordan undgår man, eller hvordan bliver man robust til at gå ind i det der? For det er en del af vores samfund. Altså, dengang bogen kom frem først, der var det den samme snak, som det er nu omkring sociale medier. Det tager vores opmærksomhed. Folk gik rundt og læste en bog altså på gaden og så videre, og man sagde, nej, det er da forfærdeligt og sådan noget. Det er jo det samme ting, som der er med sociale medier. Nu er påvirkningen bare endnu større. Så hvordan skaber vi robuste og resiliente børn? Så det gør vi ved at træne bevidstheden. Og det er der faktisk rigtig meget forskning derude, der viser, at det har en kæmpe stor effekt. Mia, hvad tænker du om det? Fordi det er jo en diskussion det her nu, når man ser robusthed. Der er jo også dem, der svarer nej. Altså det er jo også i virkeligheden at lægge ansvaret over på de unge selv og sige, at I skal være stærke, hvis I har redskaberne. Du starter med at sige, at det er en form for mental fitness. Så ligger der også ligesom i det, at hvis man bare, jeg har sagt, tilbringer timer nok i træningscenteret, så skal det nok gå. Jeg er fuldstændig enig i alt det, Jesper siger. Og jeg mener jo, at langt hen ad vejen, og jeg er ikke pro-diagnoser. Jeg synes, det har taget fuldstændig overhånd med diagnoser. Og fordi jeg har sådan en oplevelse af, at vi også i øjeblikket, så ser vi også det, vi kigger efter. Så det med, hvordan kan vi også få den der, som Jesper taler ind i, altså, hvordan kan vi bruge al den viden og forskning, der for eksempel ligger i den positive psykologi, ikke? Martin Seligman og alle hans kompagnoner der, hvor vi ligesom ved, at hvis vi mennesker ikke gør noget aktivt for at have det godt, så får vi det helt automatisk skidt. Sådan er vi født fra naturens side. Vi har nogle hjerner, der er født til, at vi skal bekymre os om fare og trusler. Men jeg er fuldstændig enig med det, Susanne også siger. I dag er det bare blevet så overvældende for børn og unge, hvad de skal forholde sig til. Hvor jeg også godt kunne tænke os, at vi voksne bliver nogle sunde karavaneførere, der kan hjælpe de børn og unge med at sortere i, hvad skal jeg forholde mig til, og hvad skal jeg ikke forholde mig til. Sådan så, at vi gradvist får eksponeret børn og unge for de forhold, de lever i, og som de skal navigere i. Og så mener jeg, at det er super ærgerligt, at det der robusthed er blevet sådan noget et udskældt begreb. Fordi om vi kalder det robusthed eller resiliens, så handler det jo om, at vi skal have nogle mestringsstrategier til at møde den fremtid og den verden, vi lever i. Og det synes jeg simpelthen ikke, vi er gode nok til i vores samfund. Jamen det er bare helt kort, fordi der er jeg lidt uenig med Mia på den måde, at jeg kan ikke forklare, hvad det er, jeg egentlig er uenig med hende i. Men jeg har lært det, der hedder de 3 principper, og der kommer Mette Louise Holland faktisk her kl. 14 og fortæller om de 3 principper. Fordi vi er født med et selvhelbredende sind, så jo færre tanker vi vælger at tænke, jo lettere bliver vores sind, og jo lettere får vi ved at få de gode tanker, som naturen bringer til os. Og det er jo nyt overhovedet at tænke den vej ind, men mit håb er, at vi alle sammen faktisk får lov at opleve den frihed, der er i at få tanker, i stedet for at prøve at regne den ud. Prøv, ja, vi kan komme spørgsmål her. Jeg kunne bare godt tænke mig at være nysgerrig på den der individualisme. Fordi når vi går ind og snakker som voksne, at nu skal vi lære vores børn at være individuelle, de skal lytte til deres egne stemmer. Samtidig med, så er der bare rigtig meget kassesystemer, og spænder vi ikke selv ben
for deres individualisme. Jeg tror, vi glemmer at lytte til den der. Problemet det bliver meget fokus på sukker, på systemer og på de sociale medier. Hvor er individualismen henne? Den mangler jeg godt nok i den her debat. Så du siger, jeg skal bare lige være sikker på, hvad det er, du siger. Du siger, at det er individets ansvar, eller det, der skal løses? Nej, vi skal bare have lov til at give plads til det individuelle. I stedet for, at vi propper dem i kasser og siger, at vi skal have fællesskab, og vi skal være sociale. Er det ikke også okay at være individuel? Men det de unge siger er jo, at de er alt for individuelle. De siger jo, at de er alt for overladt til sig selv. De efterlyser jo, kan du sige, fællesskaber, ikke? Jo, men samtidig med, så har vi jo også et system, der går ind og laver nogle kasser og nogle rammer, hvor du siger, jamen, når du har det sådan her, så skal du være i den her kasse. Måske det er også okay, at der ikke er nogen kasser. Måske er det okay, at vi godt vil være i en sociale sammenhæng, hvor det ikke for fanden skal være en kasse. Godt, der var et spørgsmål her. Den her, du kommer i omgang. Og så skal du klare. Ja. Okay. Kommer herop til mig, så vi lige holder os væk på højskælderne, der piver her. Jeg holder mikrofonen. Jeg kom sådan, og det gik fat i debatten fra starten af, det må jeg undskylde. Der er mange debatter her, og tak for det. Men, nu kender jeg dig jo lidt. Fortæl lige, hvad er det, du har arbejdet med? Jamen, jeg arbejder faktisk med forskellige ting, og det er rigtigt, vi har der mødtes et par gange. Også i Frederikshavn. Jeg kommer fra Frederikshavn. Men jeg har selv været seriøst alvorligt syg med 3 selvmordsforsøg, men det var naturen, og det at få venner, det hjalp mig til at stå her i dag. Og det betød, at jeg kunne vælge at sidde hjemme og drikke cola, og så blev jeg aldrig rask. Men jeg har også brug for at gøre noget. I tråd med at sige, som voksen, ret voksen, mener jeg selv, og gøre noget i det her tilfælde, i første omgang for sårbare mennesker. Og det der med, hvad naturen, den rolle, som naturen er kommet til at spille for dig, og prøv lige at tage os ind i historien og fortælle historien en gang. Hvor er det, du opdager det, eller hvad det er, naturen kan gøre for dig? Jamen, altså efter 3 selvmordsforsøg, brugte jeg Robbie og Emilie til at gå og råbe og skrige med gange. Hvor gammel var du der? Jamen, det er 2016. Fordi gjorde jeg det i gågaden i Frederikshavn, så var jeg på en lukket afdeling i Grundsø, og der har jeg været. Men det der med at finde ud af, og der står ikke en kasse, du skal ikke bestille tid til Robbie. Nej. Der står heller ikke en og siger, vil du købe et dagkort eller et ugekort til at komme ind? Nej, ikke endnu. Det kommer. Nej, det kommer aldrig. Det er jo det specielle ved natur. Og for sårbare mennesker er natur jo grænser billig. Det synes jeg, vi skal udnytte, og det gælder alle mennesker. Men nu er mit fokus de sårbare. Og så banker jeg på min borgmester, hun sagde, at du kan blive ved med at være frivillig. Der arbejder jeg lidt et par år. Jeg sagde, det kan jeg ikke leve af. Nej. Jeg synes godt, at jeg vil leve lidt af noget, der er godt. Jeg går lige herover, fordi skal alle de andre også lige se dig, så vender vi os lige rundt, så får alle ud af lejlighed til. Ja, hvad er det så, hvad er det borgmesteren siger så? Ja, hun siger, at du kan blive frivillig. Jeg sagde, det jeg kunne godt tænke mig at tjene lidt. Ja. Og få lidt mere end havregryn morgen, middag og aften. Det synes jeg er fair nok, når nu er valgt at prøve at komme til live. Ellers er jeg lagt på kirkegården i det. Men så ringer jeg til min søn og sagde, nu gider jeg ikke mere. Det gør du fandme ikke bare, sagde han. Og det hjalp mig, at min søn sagde sådan, så tænkte jeg kendte en, der sad i Folketinget. Og så betalte jeg min egen billet og bankede på ved Folketinget, og hun kendte så den daværende miljøminister, Lea Wermelin. Og det var så lige efter coronaen, hvor den daværende regering og forligspartierne bevilgede 33 millioner for at få alle danskere ud i naturen efter coronaen. Og så blev det lige 500 millioner. Nej, undskyld, 500.000 til mig. Ikke 500 millioner, trods alt. Ikke nu. Det kommer. Og så... Må jeg spørge dig om noget, når du så deler de her oplevelser med noget? Du starter med at gå derude selv og se, hvilken forskel det kan gøre for dig. Og det er jo ikke så mange år siden faktisk, vel? Hvad giver det så dig at dele det her med nogle andre, med nogen, der er sårbare, og se, hvad er det for et fællesskab, der opstår der? Jamen, det giver mig en glæde, at jeg kan dele min erfaring til at blive rask. Fordi, altså, jeg synes, det er vigtigt, uanset hvem vi er, det gælder jer, og det gælder jer, at vi deler vores erfaring. Jeg tror, jeg snakker på en anden frekvens end den debat, jeg synes, der kører, som er meget, meget snak. Jeg er mere tilhænger at gøre noget. Og så skulle jeg lave et partnerskab. Det blev som Landforeningen Sind, hvor jeg ansatte i dag, og så Naturstyrelsen.
Og så året efter fik vi 2 millioner mere. Det var fint. Hvis jeg lige skal udfordre dig lidt et øjeblik, hvor meget tænker du så, fordi der er nogen, der vil sige, at det her det er naturen i sig selv, eller det at være tæt på naturen i sig selv, og nogen vil sige, nej, men det handler i virkeligheden også om, at det, når man går derude, og man går sammen, og man er der, så kommer der en anden form for fællesskab, eller man snakker sammen på en anden måde. Hvad tror du svaret er? Jamen, det er mange ting, men for at koge det helt ind, så kan man sige, som shopper har du brug for en, der tager dig i hånden. Og hvis jeg var tilbage i Frederikshavn lige nu, sammen med dig, og tv det hele, så skulle vi ned på havnen i Frederikshavn og sige, vil du med ned, vi kan være der kl. 2, tror jeg godt, vi kan kl. 4, og så får man makrel. Og så får du en pandefuld makrel med hjem til aften, og persillesauce og kartofler, du ved, hvor godt det smager, og det ved I alle sammen. Det tager du gratis med, men så står du sammen med nogle andre, og så vil du snakke om til julefrokosten. Den dag, vi fangede makrel sammen. Jeg var der, vi var der. Og så er det billigt. Vi køber fiskekort. Det koster ikke så meget. 2 pakker nøje, så er der fiskekort. Ja. Og i dag er jeg blevet kontaktet af en zoologisk forening for at koge den ind til børn. Den der debat om, at børn sidder og sapper, og det er nærmest børnenes skyld, de sidder og kigger. Det kan jo ikke være rigtigt. Nej. Så er der nogle voksne, der må sige, så de har et projekt, der hedder Ørneklud. Og jeg er heldig at bo tæt ved Skagen, som ombord af Europas bedste rovfugltræk. Så jeg har været deroppe i år med børn, ikke? Bare for at se rovfugle. De er store, de er farlige, de har næb, og de har klør. Og så glemmer de det lige. De havde ikke deres telefon med. Nej. De gad det ikke. Hold da kæft. Skræmmer mig ikke med det. Tusind tak for det. Tak for det. Husk, om du ikke med på tiden her. Jeg vil prøve at spørge dig om lidt til den her, fordi det er jo lidt det her med, og der er jo mange mennesker, der siger det, og det er jo i virkeligheden noget, som vi har sagt, altid været opmærksom på, at man arbejder med det i dag. Ikke bare den her, men også i sundhedsvæsenet, som siger, at naturen skal ind på en anden måde. Er der ikke en risiko for, at vi jo gladere vi bliver for skærmen, og jo teknologien, og jo dygtigere vi bliver til at bruge den, er jo længere væk kommer den fra naturen? Jeg tror tværtimod, at teknologien kan hjælpe med at frisætte os. Fordi den kan tage sig af alle de der kedelige opgaver, administrative opgaver, sådan noget vi bøvler med. Og så kan den frisætte os til at have mere tid til alt det, der er sjovt. Og måske ovenikøbet hjælpe os til at blive mere kreative. Men altså, der skal vi jo også have balancen, hvor vi så sørger for at komme ud netop i naturen, og vores intuition bliver vigtigere end nogensinde. Fordi det er det, der adskiller os rigtig meget fra maskinerne, og den kan vi blandt andet give noget omsorg ved at komme ud i naturen og forbinde os både med naturen og hinanden og os selv. Okay, spørgsmål, indlæg, kommentar. Husk om et øjeblik løber tiden, hvis I har noget, I gerne vil dele. Mia, lad mig lige prøve at erfaringerne her smide dem tilbage til dig. Fordi det her, det er jo også noget med, hvordan vi indretter os. Ikke? Det er noget med, hvilket liv vi har. Tror du, at vi er klar til som samfund at skrue på det her? Fordi sandheden er jo den, at det er den store termostat, der skal skrues på. Ikke? Altså så kan man sige, at lidt er godt, og noget er bedre end ingenting. Og så, jo, den er fin. Men når man taler om problemer i den her størrelsesorden, så kan man sige, så er det noget andet, man skal kigge på, hvis man kigger på skole og arbejde, hvad nu ellers er der fylder, ikke? Det tror jeg ikke, vi er klar til, desværre. Hvad sker der så? Jeg håber rigtig meget og drømmer om, at den unge generation kommer med en modreaktion på det her, som vores generation har formået at gøre og forvalte. Jeg er rigtig enig i det, som Susanne er inde på. Jeg tror dybest set, at alt handler om tryg tilknytning og nærvær, og når vi er, altså hvis vores børn dog bare blev, hvad kan man sige, forbundet til godt med sig selv og med naturen, og at de ikke bare vidste, at de er elsket af os voksne, men også kunne mærke det. Altså, den her mærkbarhed savner jeg også rigtig meget i debatten, fordi at bare fordi det er smart, så er det ikke det samme som, at det er sundt. Og vi skal med alt, hvad vi gør her i livet, skal vi finde ud af, har jeg et forbrug af det her? Eller har jeg et misbrug af det? Ikke? Er det skærmen, der kontrollerer mig, eller mig, der kontrollerer skærmen? Og der mener jeg slet ikke, at vi er parate til i vores samfund desværre at hjælpe børn og unge med, at de får en sund balance i det her med misbrug og forbrug. Når du siger det her før, jeg starter med at spørge dig, om du tror, vi kommer til at stille på den store termostat, altså dybest set, om vi kommer til at reducere de ting, der fylder for at kunne give naturen plads, og for at kunne være til stede på den måde, som vi lige hørte beskrevet før. Du siger nej, du tror ikke, det kommer til at ske. Prøv at udbygge det lidt.
Ja, altså der talte vi også rigtig meget om i går i mange sammenhænge, altså det her med fremdriftsreformer og vækst og økonomi og tech-industrien, der tjener penge på, at vi bliver afhængige af det lort, ikke? Altså, så jeg tror simpelthen, at jeg tror ikke, at og det er jo virkelig dybest set politikerne, jeg tror ikke, at de tør at tage det ansvar, der ligger i at få reguleret på en måde, så vi redder børn og unge i tide. Alright, du markerer her. Kom her op i gang. Vi klapper lige igen. Alle, der stiller spørgsmål. Du stiller dig her. Nej, måske faktisk op på siden af mig, så vil jeg siden til, fordi så er du lettere at se. Værsgo. Jamen, jeg tænker, at vi skal have fokus på noget mere neurodiversitet, frem for neurotypisk. Der er alt for lidt fokus på rør-gør-børn. Hvad vil det sige? Jamen altså, i min søns skole, der har de en erhvervsklasse. Og det er jo de her børn, der er særlig herlige. Du skal ikke lige sætte dig på mikrofonen, ja? Ja, altså jeg har en søn, der er ADHD, og han har brug for at få noget i sine hænder i stedet for. Og det kan bare noget. Ja. Og han har en dag om ugen, hvor han går i praktik. Har han været i den klasse fra starten, eller hvordan fungerer det? Nej, egentlig ikke, fordi han var bange for det her stempel, man får i hovedet, når man har ADHD. Tabut i, at man har en diagnose. Så det fylder meget ved de her børn. Jeg er selv udredt for 2,5 år siden. 57 år nu for ADHD. Og hvad tænker du, når du ser tilbage på dit liv, tænker du, at det vil du gerne have vidst noget før? Både og, fordi at det bevidste og ubevidste, det styres rigtig meget. Altså i forhold til, så har det måske været en fodlænke for mig. Fordi jeg har altid haft taget 3 uddannelser, og det har været min superkraft. Undskyld, det har været min superkraft. At du... Jeg har ADHD. Okay. Så du siger virkelig, det er interessant, du siger det, at det havde både, altså, du er ikke sikker på, at du gerne ville have vidst det egentlig? Nej, egentlig ikke, fordi at så har jeg måske bare sagt, at jeg er et offer. Så havde jeg puttet mig selv i en offerrolle og taget en fodlænke på, i stedet for at jeg har været frisat. Og altså, ikke one size fits all. Men det er interessant. Hvad hedder du, undskyld, lige det fat? Hanne. Og nu, fordi du sagde før, Mia, det her med, at du er ikke nogen fan af diagnoser, ikke? Lad os lige prøve at gribe fat i den, og jeg ved, fordi vi hører jo begge historier hele tiden, når vi står her, ikke? Der er dem, der rejser sig op og siger, hvor var det godt for mig at få et navn på og en læge på, og så fik jeg. Og du siger i virkeligheden, at det er ikke, du er ikke sikker på, at det har gjort en positiv forskel for dig? Nej, altså jeg har egentlig, jeg har faret lidt vild i mit liv, men altså, jeg har sgu klaret mig selv. Altså, det der neurolisten. Taget ansvar for mit eget liv. Altså, både på godt og ondt. Du sagde før det der med, at din søn har været lidt, altså han kunne måske være lidt på det der med, men hvad ville folk tænke om hvis han kan komme i den klasse? Jamen han var bange for, at han blev ekskluderet af hans venner. Altså det, at han kom i den her klasse. Så det tog lige 2 år til. Jeg har også en pige på 31, der også har ADHD, og hun er også bare, hun gider ikke tage medicin, fordi hun mener, hun godt kan klare sig selv, og det gør hun også. Altså hun har gjort det godt. Kan I så være der for hinanden, altså hvis I oplever i nogle ting, som er svære, eller et eller andet, kan I ikke? Ja, men altså, jeg må ikke snakke ADHD. Det må jeg ikke. Altså, fordi at, det er ligesom et tabu. Så hvad vil dit råd være til politikerne, der sidder her og skal prøve at have styr på det her, hvis du skal, eller for den til skyld til lærere og skole? Hvad kan man gøre? Handler det om, altså drømmer du om en verden, hvor man slet ikke skal bruge det udtryk? Jamen, jeg kan kun sige, at den usynlige ramme, den ligger i, at de diversitet ikke bliver rummet, og vi har det der one size fits all i forhold til, at vi har et neotypisk samfund, som kun skaber rum for alle akademikere, og at hvis du kan noget med dit hoved, men ikke noget med dine hænder. Og samtidig så kalder vores samfund også på, nu har jeg siddet i skolebestyrelser, hvor de har sagt, at de har brug for nogen, der kan noget med deres hænder og noget inden for erhvervet. Tusind tak for det. Må jeg lige høre, nu løber tiden her lidt mere. Jeg kunne godt tænke mig, at vi klapper lige alle, der tager ordet. Jeg kan fortælle mig det der med den der diagnosediskussion. Altså hvis der havde været diagnoser for 60, 70, 80 år siden på det fiktive Lønneberg, så tror jeg, at Emil havde haft en diagnose. Jeg tror, at Fifi havde haft mindst en. Jeg tror, at Ronja Røverdatter havde, man skulle nok også kunne finde noget på, hvis det kom et stykke. Du siger, at du er ikke fan af diagnoser. Det er jeg simpelthen ikke. Kan du sætte nogle ord på det? Ja, altså jeg kunne også, jeg sidder jo med rigtig mange, blandt andet i stofrådgivning, sidder jeg med rigtig mange unge, som også får ADHD-diagnoser. Og jeg tror jo på, apropos misbrug af skærme for eksempel,
alle vi mennesker på den her jord har brug for at træne vores opmærksomhed. Hvis ikke vi træner vores opmærksomhed, hvis ikke vi lærer at tage én ting ad gangen og det vigtigste først, jamen, så kan vi alle sammen ramme rundt med ADHD-symptomer. Jeg har også levet med det hele mit liv, men jeg har så bevidst trænet det, fordi jeg har fundet ud af, at jeg kan jo ikke blive ved at rende rundt og være så impulsstyret, og min opmærksomhed flakker 1000 steder. Og det næste, jeg godt kunne tænke mig at dele med jer, det er, at jeg så har arbejdet med en metode, der hedder dialektisk adfærdsterapi til mennesker med emotionel personlighedsforstyrrelse. Så tænkte jeg, enten så er jeg selv emotionelt ustabil personlighedsforstyrret, eller også bliver vi alle sammen emotionelt ustabile, hvis vi er for presset i for lang tid, uden at have nogle strategier til at få det godt igen, eller nogle omgivelser, der virkelig er nogle gode støtter for os. Altså jeg er slet ikke i tvivl om, at hvis ikke jeg havde haft mine forældre, da jeg blev enlig mor, da min søn var 4 måneder, jamen så havde jeg sgu ligget på psykiatrisk afdeling, for jeg var så overbelastet. Så det er også derfor, jeg tænker sådan lidt, hvordan kan vi ligesom komme tilbage til det der landsbysamfund i virkeligheden, hvor vi siger, it takes a village to raise a child. Vi er alle sammen om at finde ud af, hvad skal vores børn have for at blive sunde væsener med balancer i deres systemer i virkeligheden. Du siger før, nu nærmer vi de sidste minutter, Maria, men du siger før det der med, at vi diskuterede naturen, du siger i virkeligheden, kan teknologien enable det her, der gør det muligt, ikke? Altså, at det behøver ikke være to modsætninger. Når Mia taler om det her, it takes a village, og siger, at vi virkelig er nødt til at indrette os på en fundamentalt anden måde. Tænker du det samme? Ja, altså mit håb for fremtiden er, at vi ikke behøver at arbejde nær så meget, og der vil blive meget mere tid til, at vi kan være sammen med dem, vi holder af, og gøre de ting, vi har lyst til, fordi at vores robot-jeg kan ordne mange af de ting, som der ikke kræver så meget andet end noget, ja, arbejde. Ja. Men er der også noget i det her med den form for fællesskab, som vi lige beskriver, og det der med, fordi det kommer også til at koste noget, eller kræve noget der. Hvis nu det kommer til, tror du, eller hvis det kommer til at koste noget, Maria, i forhold til, hvilke forbrugsmuligheder har vi, og hvad vil vi gerne, og vil vi gerne være med på morgenen, er vi så klar til at gøre det alligevel, hvis der er noget i det? Det er et godt spørgsmål. Det håber jeg da. Sif, hvad tænker du? Jamen, jeg håber ikke. Jeg ved, vi er på den vej. Og det giver mig... Jamen, det giver... Og det handler... For mig handler det om tro. Altså, jeg tror på, at vi er trådt over det skridt, hvor der er ingen vej tilbage. Vi er på vej til, det bliver bedre. Når du sagde før, Sif, du siger det der med at gymnasiet, er det 22 år, du var? Jeg var 22 år i gymnasieskolen. Du siger det før, det der med, at de unge har fået et højere og højere bevidsthedsniveau i virkeligheden hver gang. Siger du i virkeligheden, at det er dem, altså hvis dem, der så ikke er unge længere, både dem, der ved, de ikke er der, og dem, der har til gode opdage så siger du i virkeligheden, hvis de bliver inviteret med, så bliver de inviteret med på de unges præmisser. Det forstår jeg ikke. Kan du sige det på en anden måde? At det er de unge, der skal invitere de ældre ind. Altså du siger, at det er de unge, der kommer til at sætte, kan du sige. Men det er jo også det, vi oplever i øjeblikket. Det er det, jeg oplever, når jeg kigger ud. Det er jo lige præcis, de unge prøver ihærdigt at få os at tale, der er lidt ældre. De vil så gerne, altså Johan, som stiller sig op lige her før og siger, jeg er bare så klar til, Mia havde ham på scenen lige før, ikke? Jeg er bare så klar til at gå ud og få de her ting til at ske. Og jeg tror på, at vi er klar til det. Og se bare, hvor mange mennesker, der sidder lige her. Altså, det er da fedt. Mia, og så lad os lige, nu er vi virkelig i det sidste minut her. Den forandring, der er sket, ikke? Nu står I her, I alle tre og arbejder med det, I arbejder med en overrække i virkeligheden. Et af de første spørgsmål, jeg stillede, der var der med at sige, at du har arbejdet med misbrugere og andre, som har så store problemer og ligesom står der på deres liv. Hvad andre kan lære af dem, havde jeg nær sagt. Hvad man kan lære af de historier, vi havde med Mathilde Falk på scenen her i går, der fortalte sin historie, hvordan hun blev tvangsindlagt som teenager og var blevet fortalt, at hun var døende fra sin spiseforstyrrelse. Hvis vi lige skulle sætte 2 ord på det til sidst, hvad er det, man kan lære der? Fordi sandheden er jo den, at der er mange børn og unge, som i de her år ryger, eller sagt hopper mellem kategorierne, går fra at være nogen, der bare har ondt i livet, til at være nogen, der har svært ved at få hverdagen til at fungere. Hvad er det vigtigste, man kan lære af dem, nogle af dem, som du arbejder med snart? Jeg synes, det vigtigste, man kan lære, det er, at al adfærd er bare en form for forsøg på at beskytte sig selv og være tryg. Og så synes jeg, man kan lære, at det handler ikke om, hvilken profession du har, eller hvilken terapeut eller psykolog du søger. Det handler simpelthen om at finde et menneske, som tror på dig,
og tror på, at du kan gå igennem de forandringer, der er brug for at du kommer godt ud på den anden side. Tusind tak for det. Tusind tak til alle tre. Tak for spørgsmålet. Så lad mig lige komme med en lille reklame her. Jeg ved godt, at der er mange arrangementer, der konkurrerer om jeres opmærksomhed, men apropos nogle af de temaer, vi har diskuteret her, så går det løs klokken 12:15 op på torvet lige heroppe. Der skal vi diskutere, hvordan man kan hjælpe mange af de mennesker, som på en eller anden måde er røget uden for det, samfundet kan lide at definere som der, hvor man skal være. Vi skal diskutere det med blandt andet Polima Eriksen, som er regionsrådsmedlem i Region Midtjylland. Polimas kollega Jakob Klærke fra SF, som også er regionsrådsmedlem. Så kommer Pia Allerslev, tidligere borgmester, formand for CIP Danmark nu. Siv Holst, næstformand i Danske Handicaporganisationer, og Brian Andersen, formand for Autismeforeningen. Det er klokken 12:15 op på torvet, og formatet bliver, som I kender det, at vi tilbringer mindst lige så meget tid med spørgsmål for publikum som for scenen. Vi skal lige klappe en gang til. Både af dem, der står her, og alle, der har taget ordet. Tak for nu.